Afgørelsen i tvistløsningsnævnet ser jeg meget frem til, og den får stor betydning for Færøernes kommende agering på udenrigsområdet. Jeg er jo født optimist, så jeg tror ikke på, at man vil iværksætte sådan et drastisk redskab uden forhåbning om en positiv konklusion. Og jeg ser selvfølgelig frem til, hvad konklusionen bliver. Men jeg kunne godt tænke mig at få statsministeren til at sætte nogle tanker på, altså det her et tegn på, altså er det positivt og negativt for rigsfællesskabet, at vi har sådan en tvist, som det jo er? Og hvordan vil det egentlig stille rigsfællesskabet, hvis konklusionen bliver, at Færøerne ikke får mulighed for at sende selvstændigt medlemskab i WTO? Det kan jeg godt være bange for. Statsministeren. Jeg mener, det er entydigt positivt, at vi sammen med Færøerne, altså vi som i Danmark og Færøerne, går sammen om at iværksætte tvistløsningsnævnet. Det er rigtigt, det er modigt. Det er aldrig sket før. Det har været min klare anbefaling, at vi gjorde det. Så ja, det mener jeg entydigt er positivt. Og det, at vi gør det sammen, er i virkeligheden det afgørende. Fordi når vi gør det, og det er jeg helt enig med spørgeren i, så gør vi det jo med det ønske at finde en løsning. Hvis det her var politik, så var vi i en helt anden situation. Hvis der nu var en siddende dansk regering, der meddelte Færøerne, glem det. Vi kommer slet ikke til at diskutere det. Vi har nu engang det rigsfællesskab, vi har, at vi kommer ikke til at lave noget om. Så tror jeg, at vi havde haft en meget, meget alvorlig politisk krise i vores fællesskab. Og det kommer aldrig til at ske, så længe jeg er statsminister, at vi arbejder sammen på den måde. Her er det jo faktisk lige modsat. Der er en juridisk diskussion, den er ikke politisk. Den er ikke politisk motiveret, den er ikke politisk drevet. Det, der til gengæld er den politiske drivkraft, det er at finde en løsning, fordi jeg godt forstår det. Jeg forstår godt, at både Færøerne og Grønland ønsker et større udenrigspolitisk rækkevidde. Så jeg deler ønsket, og nu har vi igangsat det her arbejde, og det er med det mål at finde en løsning.